Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Byggemand Bob kommer til Vejle med hans show. TV- og tegnefilmsfigurerne Meet og Greet kommer også og leger med børnene. Et samarbejde mellem XL Byg og City Vejle har arrangeret denne dag for børn og voksne. Vi har fået et interview med arrangøren fra XL Byg. Vi vil høre lidt om, hvordan det foregår til det her Byggemand Bob arrangement. Ja, jamen det der sker, det er, at vi får en stor scene op ad huset her, og hvor Byggemand Bob vil holde til show, som starter kl. 10.30. Og så har han et show hver time, og det sidste show er kl. 13.30. Og der vil ske en masse aktiviteter, hvor han underholder børn og kaster nogle hjelme ud til børn. Der vil være nogle aktiviteter, hvor man kan stå og lege med ham, slå nogle søm i sammen med ham. Han vil give autografer, og man kan få taget billeder og sådan noget. Det er sådan set det, der vil foregå i store træk. Okay. Og det er også sådan, at I med de mange børnehaver her i nærheden og sådan noget, at det er meget sådan mindet op for dem, I kan invitere dem over og sådan noget. Altså det er mindet på, at vi er i byggemarkedet, og det er, at Byggemand Bob har noget med det at gøre, kan man sige. Ja. Og så er det selvfølgelig for alle børn, kan man sige, der er i hele området. Så det er egentlig derfor, vi gør det lidt, fordi det har noget med vores branche at gøre. Og så selvfølgelig for børn. Ja. Der er lagt op til en sjov og spændende dag med Byggemand Bob, så kom ned til XL Byg i Sjællandsgade nummer 16 og tag del i det sjove. Der vil blive delt Byggemand Bob hjelme ud, så kom i god tid. Vi ses.